Velkommen til TV Midtjylland. I dag der tager vi turen til Aulum, en lille by midt imellem Herning og Holstebro. Her møder vi Finn Tarpgaard, som er valgmenighedspræst for Aulum, Vinding og Vind Valgmenighed. Valgmenigheden har eksisteret siden 1922 som en del af Folkekirken. Den har en grundviansk fundering, og derfor kredser snakken selvfølgelig også om højskole, friskoletanken, fællesskab og kristendommen i det hele taget. Det lidt specielt ved netop valgmenigheden i Aulum, Vinding og Vind, er, at den eksisterer et område, hvor Indre Mission ellers er stærkt rodfæstet. Så vi dykker også ned i lokalhistorien om, hvordan det endte med en grundviansk valgmenighed lige her. Jeg lader min kære medvært Jakob Lundby tage over herfra. Rigtig god fornøjelse. Vi er nu så heldige at være på besøg hos dig, Finn Tarpgaard. Du er valgmenighedspræst her i Aulum, og det Vinding og Vind. Lige præcis. Tre sogne er. Og vi har fået en lille rundvisning her i huset. Hvad kalder man det sted, vi er i lige nu? Det er valgmenighedens hus. Det er her, vi holder møder og sang eftermiddag, voksenkor og børnekor og konfirmandundervisning og møder osv. Så det er her, vi mødes. Ja. Og det er medlemmerne, der kan låne til konfirmation og barnedåb og sådan. Og vi skal jo blive lidt klogere på dig, og vi skal jo snakke lidt om, hvad kan man sige, nogle spændende ting, noget med fællesskab og demokrati og nogle eksistentielle tematikker, og vi har god tid, så det er godt, lover jeg derhjemme, sæt jer godt til rette. Men vil du ikke lige starte med, Finn, og fortælle lidt om din vej ind i det her præstegærning, for du har jo altid været præst. Nej, jeg er faktisk læreruddannet. Men dengang jeg læste på seminariet, var jeg lidt i tvivl, om jeg egentlig skulle være præst eller lærer. Og det var en kammerat af mig, vi havde samme linje. Skulle vi være præst eller skulle vi være lærer? Men vi tog altså kristendomskundskab og kundskab på linje, fordi havde man det, så kunne man nemlig læse kantpæd på Danmarks Lærerhøjskole, og så kunne man få biskopens tilladelse til at blive præst. Vi havde så fantastisk dygtige lærere på seminariet, så det var jo en linjeuddannelse med masser af timer, og jeg ved mange timer om ugen. Da vi gik ud der, så kunne vi jo gå ud som præster. Altså, vi var virkelig velfunderet i det hele. Men vi fik begge to ansættelse på en efterskole, og så var det dengang, så kunne man få tilskud til at have kurser, så det kostede ikke noget for efterskolen. Så fik vi fritimer, nogle fri, måske 3 eller 5 timer om ugen til at læse videre. Og der læste vi så på Danmarks Lærerhøjskole kantpæd i kristendomskundskab og religion. Og det var fordi, vi havde en drøm om at blive præster senere. Men lige før afhandlingen, der blev jeg forstander på ledelse, og det var en efterskole, som skulle bygges op på grunden. Jeg troede, jeg kunne godt læse ved siden af, men det viste sig, hvor det fik jeg til. Så jeg gjorde det ikke færdigt. Det gjorde min kammerat, og han blev sognepræst og har været det indtil nu. Men så da jeg så har været efterskolelærer i 10 år, og så forstander i 23 år, så holdt jeg. Så havde jeg læst en master i business coaching i København, men det var, altså det er ikke så meget business, det var egentlig et år med psykologi, og et år med filosofi, og et år med en afhandling. Og der i den afhandling, der skrev jeg faktisk om samtaler og poesi og Grundtvig og Martin Buber osv. Og det er faktisk noget, der man virkelig også har brug for som præst. Og så jeg mig ned som konsulent og coach, men havde stadigvæk sådan, det kunne være spændende at blive præst. Hvis der kommer en stilling, så vil jeg overveje. Og så kommer der en stilling af min ven, og vi bor i Majdal, det er 15 km til hver kirke. Det søgte jeg. Og det fik jeg, og jeg er virkelig glad for det. Det er vidunderligt liv at være præst. Og hvornår, Finn, var du så heldig at Det var altså julen 2020, så jeg har været det godt 2 år. Mm-hmm. Men skulle du tage noget ekstra for at Nej, det behøver jeg, fordi en valgmenighed kan egentlig ansætte brugsuddeleren. De kan nok ikke få det vedkommende godkendt ved biskoppen, men jeg kunne godt godkendes ved biskoppen, fordi jeg har den baggrund med kaldpæd og det der. Og til seeren, der måske sidder derude og ikke helt ved, hvad valgmenighed er, altså har det noget at gøre med folkekirken, eller hvordan det hænger sammen? Ja, det hænger sammen, for vi er en del af folkekirken. Ja, ja. Så jeg er almindelig folkekirkepræst, jeg er bare ikke sognepræst.
men vi hører til inden for folkekirken. Vi kalder os selv, at vi siger om os selv, at vi er en forening midt i folkekirken. Fordi de grundviske valgmenigheder her i Vestjylland, vi er seks, der har samarbejde, og som det er i Viborg Stift, vi er grundviske alle sammen, og de er opstået i de egen, hvor der er meget innovation. Og vi synes jo ikke, at innovation er midten af folkekirken. Det vil jeg jo sige, det er egentlig den grundviske stil, der er midten af folkekirken. Og vi finder jo også nogle kolleger i sovende rundt omkring i Danmark, som vi har sammenholdt med. Men det vil jeg egentlig sige, det er midten af folkekirken. Til venstre, så er de aktivistiske kristendom, som næsten bruger kristendom til et politisk projekt. Og det gør man jo ikke som grundvisk. Der er det et livsprojekt, det er en livstydning og tolkning, det gør man på. Og indoptionen ligger så mere til højre, ja, hvis man skal bruge meget, det. Ja. Okay, det var jeg faktisk ikke klar over, at det er sådan, man skal sætte ud på. Så der er bare nogen her, de tre sogne, som har valgt at være i en grundvisk menighed. Ah. I stedet for, hvad skal man sige, alle andre retninger. Okay, så i det her område, der ligger også noget for andre, altså f.eks. Indermission? Jamen, ja, det er, ja, ja, altså der er sognepræster også, ja. Og det er også en del af folkekirken, og dem har jeg fint med. Vi er bare forskellig stil, så man kan sige, hvis man er boende i de tre sogne, så har man to valgmuligheder. Der kan man vælge mellem to forskellige slags præster, og det er egentlig stilen og ordene og begreberne, og sådan noget. Det er det, der egentlig er forskellen. Og det her med det grundviske, det er jo noget, jeg har kunnet læse mig til, at faktisk, at du er fået ind med modermælken. Ja, det vil jeg nok sige. Det er altså to ting. Jeg kommer fra en egen ude for Vedersø, hvor er en grundvisk egen. Og det er, der er nogen, der tror, at hele Vestjylland er indremissionsk, men det er det slet ikke. Der er masser af områder omkring, der er grundvisk, og vores område er grundvis, fordi vi i slutningen af 1800-tallet, fra 1855 til 1887 eller sådan noget, havde en meget grundvis præst i Vedersø. Og han gik til vennemøde på Fyn og så videre. Han var meget grundvis. Så hvis der kom nogen andre, altså indermissionske bogsælger, så de bor i ja et eller andet væk, han var slet ikke set. Så både Vedersø og omegn, det er simpelthen grundvis. Der kom aldrig, indermission fik aldrig fodfæste. Så det er en grundvisk egen. Og så har mit hjem også været grundvisk, vil jeg sige. Det er altså, min far og mor har været på højskole, på grundvisk og højskole, og mine søskende har været på højskole osv. Så det er et højskolehjem, kan man sige. Det er jo ret interessant at se de forskellige ting, de forskellige erhverv, du så har haft. Nu nævnte du så efterskoleforstander, og nu så præst. Altså, jeg kan sådan fornemme, at der er en rød tråd. Ja, det vil jeg også sige, det er. Fordi en grundvisk skole skulle jo gerne arbejde med tolken af tilværelsen og med livets mening også. Også selvom det er en idrætsefterskole, eller design-efterskole, eller musik-efterskole, så skulle vi gerne have de almene grundviske med. Og det var vi meget bevidste om i Vedersø. Så vi havde fortælling og sang både morgen, middag og aften. Så de eleverne mødte virkelig meget sang og meget fortælling. Og er det kendetegnende for den her grundviganisme med altså de her sang og... Ja, sang er nok, men fortælling er ikke så udbredt. Nej. Men det synes jeg er synd, for jeg mener, det er der virkelig sker en oplysning og dannelse, at man skal være med fortællinger om livet. Og kan du nævne nogle konkrete eksempler, hvilke fortællinger kunne det ikke være på efterskolen der? Morgensang, det er jo bibelfortællinger, hvor vi brugte Anne-Sophie Seinlings, så plukkede jeg lidt i den, men det var læreren, der fik lov til at fortælle. Så det er vigtigt sådan bibelshistorien, grundlæggende. Ikke sådan, at vi forkyndte sådan, at det skulle man tro på, eller det er moral, altså slet ikke. Men det er jo livsfortolkning, det er jo livserfaring, der er nedfældet i en bog. Bibelen er, vi kalder den Bibelen, men det betyder jo bare biblioteket. Den består af 66 bøger, og de fleste af dem, det er Gamle Testamentet, og det er slet ikke kristendom. Det er bare baggrunden for kristendom. Så der er ikke meget, der er masser, der er ukristen i Gamle Testamentet, kan man sige. Så det er en lille del af de fire evangelier, det er kristendom. Men hele det, det er ellers er det fyldt med livserfaringer og gode historier i dem. Og der skal man selvfølgelig plukke i dem, fordi der er jo også dårlige historier. Vi skal ikke fortælle dem og opfordre dem til, at de skal myrde og stikke røg ud på folk, som der er virkelig nogen historier i det gamle testamente. Det er jo ikke det,
Men de gode livserfaringshistorier, dem er der masser af. Så derfor fortalte man dem. Og så fik de nordisk mytologi, og så fik de noget Danmarks historie, fortalt som historie. Og en verdenskrig, frihedskæmper og så videre. Så der var en masse af grundlag. Eller en roman, man genfortalte. Fluernes Herre fortalte. Eller historisk roman. Så. Og det var så både til morgensang, og så også om aftenen, at der var noget fortælling? Ja, altså morgensang, det var vi at fortælle middag. Det var sådan en historisk fortælling. Ja. Og i myter og sagn. Og så om aftenen, det var en lille 2-3 minutters fortælling fra vagtlæreren om tolkning af tilværelsen. En livserfaring, vedkommende havde. Det var så meget forskelligt, hvad læreren har, fordi der fortæller de jo noget om deres tanker om tilværelsen. Og det var meget populært hos eleverne. Så det var faktisk nogle personlige fortællinger, lærerne kom med? Ja, ja. Det er, fordi det fortæller noget om dem som mennesker, hvis de skal til at finde nogle fortællinger. Og det kunne, ja, jeg kan huske noget af det, som de elskede at høre om. Det var en lærer, som kunne starte med, min bedstemor fortalte mig engang, eleverne de sad simpelthen bare med ørerne, fordi der var livsfør erfaring. Så sad de bare og lyttede. Og det er sjovt, fordi nu sagde jeg jo til dig, inden vi gik på her, at jeg har min daglige gang på en højskole, ja, ikke så langt herfra, ja, Vestjyllands Højskole, ja, og der var jeg jo så heldig her den anden dag at sidde til morgensamling, hvor der også er fortællinger nogle gange. Og det var Danny, der er lærer, der fortalte om en tur, han havde været på med sine fire børn for 10 år siden, hvor han var, altså havde simpelthen taget et år ud af kalenderen, cyklet med de her fire børn og sin kone selvfølgelig også, ikke? Og det var bare en halv time, så længere var det ikke, men det som, jeg kunne også mærke, rummet blev tunet ind på en bestemt måde, og altså der bliver et bestemt nærvær, når foredragsholderen eller mennesket fortæller om noget personligt. Ja, noget, der betyder noget for en. Ja. Det er jo det. Ja, ja. Og så der er jo mennesker, der er vi jo sultne. Det er vi alle sammen. Og det er børn også. Og det er unge mennesker også. Selvom de umiddelbart ikke sådan giver tegn på det. Men når det er sådan noget, der, så går det op. Og den sult, kan man kalde det en åndelig sult måske? Ja, det er jeg helt sikker på. Ja. Det er da fordi, vi opfatter mennesker som en åndsvæsen. Det var derfor, vi synes, at fortælling betyder noget, og livserfaring betyder noget. Hvis vi kun opfatter mennesket som et dyr, et stykke klump kød, som ikke har ånd, så er der ingen grund til det. Fordi så er livserfaringen jo uden betydning. Så ja. Det er åndelig sult. Det er åndelig føde, har jeg sagt. Eller føde, vil det være, men det er åndelig perspektiv over livet. Og altså, hvorfor var det så vigtigt for jer, Finn, på den her efterskole, du var på, at have så markante fortællinger, eller have dem så meget? Så meget? Jamen, det er jo fordi, det er der livserfaringen ligger. Og det er jo ikke en bestemt retning, der skal sådan overgives eller noget. Det er en verden, man skal leve ind i. Og nogle af de der fortællinger, det kan sige en af eleverne noget, og en anden af dem, det kan vågne en anden op. Så det er forskellige input, man skal have, og så kan vi blive begrebet af det, og vi oplever vidt forskellige ting. Så med de 120 elever, der sad der, de oplever jo 120 forskellige ting, når vi fortæller en fortælling, ja, vil jeg sige. Ja, og det kan godt være, at der er en, fortæller, der rammer, ja, noget i mig, men så er det, ja, rammer den noget andet i en anden. Ja. Men tænker du, det der kan ske, det er en eller anden form for spejling? Det er måske det, der er spændende. Der sker et eller andet... hvad sker der, tror du? Det er en indlevelse, tror jeg. Det er en indlevelse i en verden. Fordi det er jo ikke fortælleren som person, de lever sig ind i. For når man fortæller, så skaber man en verden herinde, som man går ind i og er ind i. Og lytteren går også med det ind. Men det er jo fiktivt. Det ligger jo mellem fortælleren og lytteren. Så det er mellem mennesker, der sker, vi oplever noget sammen, kan man sige. Ja. Sådan opfatter jeg fortælling. Så vi får en oplevelse sammen ved, at vi går ind i en fortælling. Og der synes jeg, det er rigtig interessant, at I også tog fat i, ja, de bibelske fortællinger, fordi det er jo noget, Kasper og jeg også er meget nysgerrig efter, og nu fortalte vi dig også, at du måske præst nummer 6 eller 7, vi har tilbydet i det her program, og det vil serien også kunne genkende til. Og vi er også så heldige faktisk
at have et virkelig godt billede her, som bryder baggrunden. Det kunne ikke være bedre at finde. Og ja, tak for lige at sætte os her. Men Kasper, jeg er nysgerrig på Bibelen, fordi vi mener jo, at det er en... Nu siger du fortællinger, det er vel den allermest grundlæggende fortælling, eller fortællinger, der er der. Tænker du det? Ja, det tror jeg. Der har du jo sendt for tiden med Christian Lett, han der startede i hver udsendelse med at sige, at han mener, at Bibelen er verdens vigtigste bog. Og det kan man nok godt give ham ret i. Og det skulle jeg også gerne sige som præsterne. Altså, men det siger jeg ikke, fordi jeg er præst. Det er jeg faktisk altid synes. Ja. Der er så meget i den. Både livserfaringer, men også nogle værdier, som giver en kultur, der er godt at leve i. Og der er ikke nogen direkte linje, tror jeg ikke, mellem kristentro og politik. Det mener jeg bestemt ikke, det er, fordi så er man fundamentalist. Men de værdier, som Jesus udtrykte med, at et hvert menneske havde den samme værdi og samme værdighed, om man var kvinde, eller mand, eller barn, eller handicap, eller syg, eller hvad som helst. Det er jo den samme værdighed. Det mener jeg grundlæggende og noget nybrud i verdenshistorien. Det finder vi ikke ret mange steder. Så der sker altså noget. Og det er jo sådan set måske også derfor, de vil have mig vej, for det kunne de ikke leve med magthaverne. Så derfor bliver han også hængt. Ja, og det var måske en tid, hvor der var et mere hierarkisk samfund. Men, altså, Jesus var måske mere... Ja, det er klart. Det var der. Og det var jo loven, de kørte på. Det var loven, der bestemte. Men de brugte jo også loven som magtmiddel. Og det ser vi jo også i nutiden rundt omkring i verden. Det, så man laver en lov, og så bruger man det som magtmiddel. Hvor Jesus satte jo mennesket fri, at det er altså ikke loven, der skal bestyre mennesket. Hvis man er sulten, så må man godt spise noget på en sabbat og plukke aks på en sabbat. Det er loven, der er til for menneskets skyld. Mennesket er ikke til for lovens skyld. Mennesket skal ikke bøje sig under loven. Det er loven, der skal bøje sig for mennesket. Ja. Så det er at sætte mennesket fri og sætte mennesket værdi i højsædet og ikke nogen ydre lov og magt. Systemet. Nej. Og jeg er også ret nysgerrig på, altså jeg har faktisk selv gået på en efterskole, Bjerget Efterskole, nær Frøstrup, ja. Ligger jo så sjovt nok i byen, Bjerget. Ja. Og det er meget begrædeligt, må jeg sige, den eksisterer ikke den dag i dag. Altså lokalerne er der, de bliver brugt til noget andet, og det er jo rigtig godt, men lukket ned her for 11 år i 2020, tror jeg. Mm. Men der kan jeg faktisk også huske, at der var faktisk også, om morgenen, ikke hver morgen, men et kristent budskab, eller i hvert fald noget fra Bibelen. Der var jeg husket, det tydeligste var nok, inden vi skulle spise. Mm-hmm. Jeg mener ikke, at I bevæger mig folde hænderne, men der var 7 eller 8 vers ud fra nogle sange. Blandt andet, ham takker vi alle, ham takker vi alle, det er en lille sang. Og altså, jeg er jo selv døbt og også konfirmeret, men man tænkte ikke så meget over det her på det tidspunkt, da jeg var der 16-17. Og mine forældre havde egentlig heller ikke tænkt, at det hvilede på det her stærke grundlag, men det er noget, jeg tænkte efterfølgende, at det er jeg faktisk ret glad for. Mm. Altså, det her med at have det her bordvers, som det jo faktisk er, og det var ikke, fordi det tog så lang tid, men det gjorde, det gav en eller anden form for, vi tunede lige ind. Ja. Altså, nu vil lige... Hvad det lige, det handler om, og også en taknemmelighed. Ja, altså, det kan man også finde på Grundtvigs Højskole. Ja. Der er i hvert fald én Grundtvigs Højskole, der har det. Og vi havde det også på Vedersø. Og vi sang faktisk altid ham takker, eller vi med sang. Ja. Og det er ikke for, at det er en kristen forkyndelse, men det er bare at gå ydmygt til maden. Ja. At det ikke er en selvfølge. Nej. Nej. Det er faktisk ikke en selvfølge. Nej. Nej, det er jo... Det er lige en lille perspektiv over. Ja, og det er det, vi har brug for. Rigtig meget. Altså, det værste, man kan have i livet, det er jo at tage tingene for givet. Det er jo en gave. Hvad? Ja, det er, og livet som selv. Livet i sig selv er jo en gave. Altså, hvis man kunne få den indstilling til, så bliver det hele meget mere værd. Er det noget, man også kan finde i
i den her grundlæggende bog, at, at livet er en gave? Ja, det mener jeg, det er jo den grundtanke bag ved det hele. Ja. Det mener jeg. Også fordi hele selve skabelsesfortællingen om, at vi jo simpelthen er skabt af et klump ler, og så puster livsånden i os. Altså, vi er jo skabt, og det er jo en gave, at vi er skabt som mennesker. Fordi var vi bare en kødklump, så er vi bare et dyr. Men ved at vi både får pustet et guddommeligt ånd i os, så er vi pludselig et guddommeligt væsen. Et åndeligt væsen. Og det er jo der. Så er vi kan betragte livet som en gave. Så kan vi betragte vores egen liv. Det kan et dyr ikke. Det kan ikke betragte sit eget liv. Og det vil sige, så kan vi modtage livet som en gave. Fordi vi ved godt, det er slut. Ja. Så det er en kort tid. Det er da en gave, at vi har fået en kort tid. Og det er jo der, hvor Grundtvig vil sige, at vi er et guddommeligt eksperiment af støv og ånd. Ja, af kød og ånd, kan man også sige. Men han kaldte det støv og ånd. Ja, alle vil sige legeme og ånd. Ja. Og hvad betyder det her med, at vi har ånd? Altså, jeg kan godt se, at det gør, at vi er anderledes, vi adskiller os fra dyrene. Er det det her med, at vi måske har en selvbevidsthed? Du sagde, at vi kan betragte livet. Du sagde noget spændende før. Ja. Hvis vi ikke opfatter mennesket som et åndsvæsen, så kører vi også samfundet af sporet, tror jeg. Fordi de totalitære regimer opfatter ikke mennesket som åndsperson. Man kan jo ikke udøve grusomme voldshandlinger og torturhandlinger mod en åndsperson. Det er jo fordi, at det dyriske fuldstændig tager magten. Og det dyriske tror man også, at jamen, det andet er nærmest ikke et dyr, det er et udyr. Sådan kan man have nazisterne jo udfoldet, at sådan var jøderne. Det var udyr, der skulle udryddes. Så det var ikke åndsvæsen. Og nu er det så Putin, der mener, at ukrainerne er udyr, og de skal udryddes nærmest. Altså, de er simpelthen ikke værd til at leve. Det er jo ikke at betragte mennesker som åndsvæsen. Og det er jo der, vi har brug for hele tiden at blive mindet om, at mennesket er en åndsvæsen, og vi er født med ligeværdighed. Ligeværdighed. Eller som der står i en amerikansk uafhængighedserklæring, alle mennesker er født lige. Jeg er ikke sikker, at de lever efter det i USA, men det er en fantastisk værdi at bygge det hele på. Og så er det så spørgsmålet, om det ikke er det, der er grundlaget for, at vi overhovedet kan have demokrati. At opfatte hinanden som lige. Hvis vi kan det kan man vel ikke, hvis vi opfatter hinanden som åndsvæsen. Kan man det? Nej, det tror jeg, du har ret i. Og jeg tror virkelig, der er nogle nære sammenhæng mellem den her lighed, som du er inde på, og så demokratiet, som vi også i Danmark har indtil nu i hvert fald været gode til at, ja, at holde hævd og udvikle. Og altså, der bliver i hvert fald brudt med den her lighed, hvis man ikke ser hinanden som åndsvæsener. Ja, men måske mere ligeværdighed end lighed. Ja. Vi må gerne være forskellige. Ja, helt klart. Ja. Og kan rumme forskelligheden, når vi er ligeværdige. Ja. Det er det. Så kan vi bedre rumme forskelligheden. Ja. Men det der med, at det lige er grundlaget for demokratiet, det er så spændende, fordi hvad er motoren bag ved demokrati? Det er vi jo ikke helt styr på. Hvad er det? Vi havde jo faktisk sådan i grove træk demokrati, før vi fik kristendommen i Norden. Det havde vi jo i Norden. De første demokratiske forsamlinger, det var på Island. Altså, det var jo i vikingetiden. Og de danske sagn om kongerne, flere af dem, der fortælles det om, at kongen bliver hyldet. Det vil sige, at de stiller ham op ved Viborg, og så vælger de ham som konge. Altså, det var jo, han blev valgt af folket. Ja. Så har vi godt nok nogle historier om nogle onde konger, som tog magten og undergudede folk, men de taber jo altid. Så det vi fortæller om i de danske sagn, det er jo egentlig konger, som der er valgt. De er hyldet. Folk har valgt dem. Så der er jo også en demokratisk
Så det er som om, vi har et nordisk hjerte for det der demokrati. Og det var jo ikke fordi, at de, der var mennesker jo ikke lige værdige alle sammen. De havde også trælle og slaver dengang. Ja. Så det er ikke entydigt det hele. Men det er spændende at tænke over, hvad er egentlig motoren bag demokrati? Ja, fordi når du stiller det spørgsmål på den måde, så er det også... Jeg stiller du både mig, men også lytterne spørgsmål, så det er ikke fordi, du nødvendigvis har svaret. Det er jo heller ikke fordi, vi skal nødvendigvis nå et svar. Altså, det er jo også bare bedre at kunne stille spørgsmål og åbne sig på den måde. Men ja, hvad er det ligesom, der driver demokratiet? Ja. Det er interessant, og der må man jo sige Grundtvig, som man nok må sige, du også er fan af og rundet af, og det er også selv fan af. Altså han har virkelig også tappet ind i den her demokratitankegang, og med til at demokratisere hele Danmark, og måske faktisk også den, der har gjort os til et folk. Ja, og det, han kom jo med i hvert fald et af svarene, det er livsoplysning. Det er livsoplysning, der skal til, for at vi kan have et velfungerende demokrati. Fordi han var jo også i tvivl, om han skulle gå ind for demokrati der i 1849. Fordi var det for meget eller for let og så videre. Det skulle jo passe til folkens oplysningsgrundlag. Altså var folk oplyst nok til at kunne leve i et demokrati. Så oplysningen var vigtig. Og der er jo også, så kommer vi tilbage til det religiøse igen. For han siger jo, at det, der er brug for en oplysning, det er sig selv og sin Gud at kende. Det er et oplyst menneske. Det er, hvis man kender sig selv og sin Gud. Og så, jamen Gud, kan man snakke om Gud, så bliver folk famlende. Det er vi virkelig famlende overfor i Danmark, synes jeg. I dag? Ja, ja, meget famlende, men faktisk mindre i dag end for 30 år siden, synes jeg. Jeg synes, der er meget åbenhed over for det åndelige, men det er et andet spørgsmål. Ja, det er også spændende, for nu nævnte også Christian Lett der. Han gør virkelig også meget ja, for... Ja, det er det. Men det der med at kende sin Gud og sig selv, det der med at kende sig selv, det tror jeg, det kommer meget i fortællinger. Fordi der lever man sig ind i en historie, der lever man sig ind i andre mennesker. Og skal man lære sig selv at kende, jamen så skal man lære andre mennesker at kende. Det er jo der, man lærer sig selv, og i forhold til andre. Så det er jo i samtalen og fortællingen og sangen og historien og fortællingen, man lærer sig selv at kende, tror jeg. Det har jeg rigtig meget at sige til, og det inspirerer mig rigtig meget, det du siger der, Finn, fordi meget af det, Kasper og jeg laver, inklusive det her lille umiddelige tilprogram, det handler jo egentlig om, i bund og grund, at møde andre mennesker. Ja. Og vi gør selvfølgelig umage med at finde nogle spændende, og har selvfølgelig læst lidt om dig, og snakket med telefonen. Og altså, alt det du siger, og det vores hvad man siger, kilder siger, jamen det går jo ind. Altså, det er ikke bare noget, der går ind og så ud igennem det andet øre. Altså, det er jo noget, der tvinger os til, i hvert fald mig, at forholde mig til mit eget liv, og det kan jeg rigtig godt lide. Mm. Altså, og fordi så kaster vi ligesom lys over, ja, ikke bare mit liv, men jeg kan faktisk, jeg bilder mig faktisk også ind, at jeg nogle gange kan mærke, at der bliver kastet lys over dit liv. Mm. Altså, håber så bliver du også inspireret, og sådan, gud, det var interessant, det Jacob og Kasper kom med, og spændende spørgsmål, og hvad det, den måde, jeg lever mit liv på, kan, hvad, hvordan, ja, spændende. Ja, det var alt for denne gang. Tusind tak for at have set med. I morgen bliver vi i Det Kristelige, men tager længere mod nord til Thy, hvor vi besøger Frikirken Thy Pinsekirke og dykker ned i deres historie. Vi fortsætter selvfølgelig også snakken med Finn Tarpgaard, så tun ind igen i løbet af næste uge for at se resten af snakken. På gensyn. TV Midtjylland. TV med fokus på begivenheder i det midtjyske område. Vi sender hver dag 14.30 til 15, 16 til 16.30 og 22 til 22.30. Du kan altid se eller gense vores udsendelser på tvmidtjylland.dk eller på vores YouTube-kanal.